Vito Mistrati er leverandør, og den bold kommer fint. Han har problemer. Peter Friis kommer ikke ud, så er det Sabi i afslutning. Returbold. Og så bliver der losset væk af Nilsson. Sabi spiller den fint fra antipass ud til Paul Alexander Kirkevold, der afslutter. Friis skubber den rundt om rammen. Martin Mikkelsen driver bolden over til venstre. Fint vinklet aflevering ind i fødderne på Mistrati, der prøver med første gangs touch mod Kirkevold. Ja, ideen var god jo. Så er det Silkeborg, det er Nilsson, der opslapper bolden. Fortsæt Nilsson. Så er det Rundic, og 1-0 til gæsterne. Fejl af Hobro. Og så slår han til igen. Rundic sparker den ned i det kort hjørne, da han kommer fri. Først miner på midten, og så er det Koblin efterfølgende også, der ender med at falde og vælte rundt. Der er jo ikke nærheden af og skyggen af frispark. Men det havde været klogere Kobling, at han bare havde taget bolden til sig med hænderne og så trukket et gult kort. Det havde jo ikke været et rødt, når det var der var oprydning, men en kold dukkert for Hobro, og helt selvforskyldt den her scoring. Kasper Slots slår den fint, og Rask kommer ikke op. Koblen. Lad os lige få afslutningen fra Dennis Flinta. Koblen. Er det snært på? Der tydeligvis har profiteret mentalt af scoringen til 1-0. Svetlatse 1-2 med Nilsson. Svetlatse til baglinjen. Svetlatse, det er godt lavet. Og han fortsætter Svetlatse. Redning Rask. Hjørnespark Hobro. Vito Mistrati. Og der kommer udligningen. Paul Alexander Kirkevold, som er ind igen. Ja, hvem ellers? Indersiden på Mikkel Vendelbo har ikke kontrol på Kirkevold, og meget simpelt, meget let kan han bare sætte en bred inderside på. Godt overblik. Damborg, Sabi. Spiller 1-2 Sabi, så er det chancen der. Øj, kæmpe mulighed til Mikkel Pedersen. Der hælder bolden forbi. Der er Kirkevold. Jeg ved, han kan på egen hånd. Han går til baglinjen, Kirkevold. Nej, han skal også aflevere. Han forsøger simpelthen at sparke på mål for 0 grader. Rask smider bolden frem. Simon Skov. Mistrati. Der er masser af gult i boksen. Og også Flinta. Og det vil gøre det for denne kamp. Det bliver uafgjort. Det bliver remis mellem Hobro og Silkeborg 1-1.